Denne video vil introducere dig til brugen af Fysbooking. Fysbooking er stedet, hvor du kan oprette behandlere, I kan oprette behandlingstider til behandlerne, og de enkelte deltagere kan gå ind og booke en tid ved behandlerne. I kan også styre bookning af deres tider ved selv at manuelt skulle gå ind at booke dem på tiderne. Når du klikker på Fysbooking på menuen heroppe, så kommer du til forsiden af Fysbooking, hvor du kan oprette forskellige behandlere. Hvis du vil oprette en ny behandler, klikker du blot på oprette ny behandler, udfylder navn og sted behandleren normalt holder til, og så kommer behandleren ind som en behandler her på listen. Når du nu har oprettet en ny behandler, så skal det første du skal gøre, det er at du skal ind under redigere ved behandleren. Herinde der kan du igen rette navn og sted, hvis det er nødvendigt. Så skal du vælge hvilke hold der skal bruge den her behandler. Det er kun de hold der er valgte her, som har mulighed for at kunne, hvor deltagerne har mulighed for at kunne booke tid ved behandleren. Så der skal sættes nogle hold på det her behandler. Hernede kan du vælge at få lavet udtræk til f.eks. hvis du har en infoskærm det sted du træner, så kunne man lave det udtræk af hvem der har de kommende tider til behandling. Så her er altså et link som man kan rette til ud fra de her oplysninger, sådan så at du får vist et udtræk af de kommende behandlingstider der er blevet booket. De kan også lægges på en anden hjemmeside for eksempel. Du kan oprette en enkelt tid ved at bare vælge en dato og tidspunkt og trykke gem, eller du kan oprette flere tider samtidig ved at vælge en dato, starttidspunkt, sluttidspunkt og et interval mellem hver booket tid. Når du opretter tider, så bliver det vist i en liste her nedenunder. Og hernede der kan du gå ind og vælge en person, der skal bookes, og gemme den, eventuelt give en kommentar til, eller du kan også fjerne, slette en persons tid. Hvis du trykker slet her, så fjerner du hele tiden kl. 9.30. Det vil sige, at nu er den her tid faktisk væk, den der var 9.30. Hvis du bare vil slette en person, der er booket på en tid, så skal du gøre det herude på den lidt mere normale side, kan man sige, hvor man først har valgt en behandler, og så står tiderne hernede af, hvor man kan vælge personer til tiderne. For eksempel Andreas her er valgt til den her tid, så kan jeg trykke fjern, og så forsvinder han fra tiden. Tiden er der stadigvæk. Så kan jeg booke en anden person her på i stedet for. Det er fornuftigt at give en kommentar til her, fordi at det kan hjælpe behandleren i forhold til, hvad det er personen så møder, når personerne skal til behandling. Hvis nu at det er en deltager, der går ind for at booke tid, kan man selvfølgelig kun vælge sig selv herinde. Men deltageren kan også booke tider herinde gennem systemet. Har du brug for at se bagud i tiden, kan du gå op og vælge den her, og vælge måske 2 uger tilbage, og se de tider, der nu har været tidligere i en sidste periode her. Det var en gennemgang af Fysbooking, og hvordan man opretter behandlere og opretter tider, som de enkelte deltagere kan booke sig ind på.